Hej MCC'er og velkommen til Københavns Lufthavn Kastrup. For i dag der flyver vi med MCC til New York. Klokken lige nu i New York er 4:10, så det er midt om natten. Vi flyver her 12:20, og så med den tidsforskel og tiden til flyvning, så lander vi 15:15 i New York. Når vi kommer dertil, så står vi på at finde et hotel, og måske lige lidt hurtig sightseeing, men det finder vi ud af, når vi kommer derover. Vi skal jo deltage i FMSA's March Meeting 2013, hvor der kommer til at være omkring 1000 medicinstuderende fra hele verden, der deltager. Der skal være noget workshops, der skal være noget politikvedtagelse, der skal være en masse forskellige typer arbejde, og så skal der selvfølgelig være en masse fest. Så lige nu der venter jeg på Anne-Sophie og på Christine blandt andet, som jeg skal rejse sammen med. Nu må vi se, om de har nogle planer. Så lykkedes det os at komme igennem securityen. Og nu står vi så her i sprutafdelingen i Kastrup Lufthavn og kigger på alle de her gode sager, som vi kan tage med. Desværre har vi fået besked på, at vi må ikke have sprut med til National Food and Drink Party, som jo plejer at være et alkoholfrit alternativ. Ja. Så det må vi ikke den her gang. Så nu må vi jo købe noget til eget forbrug, tænker vi. Og Anne-Sophie har så fundet en vodka med guld. Personlig meddelelse til virker Og deroppe, lige over den flight til flyvning til Washington, som åbenbart er aflyst, der er vores flyvning. Så luksuriøse er forholdene her på en flyvning til USA. Man kan næsten strække benene. Gratis pude. Gratis pas. Gratis tæppe. Gratis Mac. Og gratis underholdning. Det fremgår meget tydeligt på møllestelefonen, at alt elektronisk udstyr netop er blevet slukket. Fuldstændig slukket. Ingenting er tændt. Så det er, hvad man spiser på fly. Jeg liker den her kuglepen rigtig meget. 4 farver.